Det var den Flemming og Dorte, de var faldet i søvn til. Tommy, hvad med den der The Queen? Om Diana sidste dag. Skal vi ikke lige prøve at høre, om de har den? Jo, det kunne godt. Kunne ikke tænke dig at se? Jeg har slet ikke, jeg har overhovedet ikke hørt om. Hvad? Den har slet ikke hørt om. Den nyheden om verdens mest populære kvinde på Dianas død. Mamma chokerer tvivlende folk, trækker Donny Elisabeth den anden sig tilbage på væggene på Balmoral Kassel med sin familie. Ud af stand til at forstå folkets reaktion. Ja. For Tony Blair, den populære nyvalgte premierminister, er folkets behov for trøst og støtte landets meget lave håndgrib. Og der er følelsesudbrudende blæst. Og så har den fået 5 i Urban, og 5 i BT, og 5 i Børsen. Og 5 i Børsen også. Ja. Er det egentlig ikke, er det ikke Michael og Nettes den største, der står der? End den mørkere? End den mørkere. Er det Mi? Jeg vidste ikke pas, hvad er det? Hun blev så stor. Jeg husker hende som sådan en lille spirvip på løbehjulen. Hun er 20 i dag. Lad nu være med at stå klog, så de rent. Det gør jeg heller ikke. Jamen, jeg kan godt se det, men det er næsten ikke, jeg næsten tro, det er hende. Nej, nej. Hvad? Nej. Prøv lige at høre en gang. Vi stod og snakket lidt om. Kan det passe, at du er Michael og Annettes den ældste? Eller dine forældre? Ja, det er rigtig nok. Er den god nok? Ja. Jamen, det er vi tænkte, vi havde nemlig, ja. Vi havde stået og luret lidt på det. Ja, du er godt, jeg synes, du er stor, da. Du er stor. Og du er skudt i vejret. Ja. Jo, tak. Du er noget af en prinsesse. Rigtig flot, synes jeg. Nå. Sådan der, ja. Kone. Ja, det er tullegeret. Yes. Mm-hmm. Jeg finder lige den ene her. Det er sådan, det er. Jeg sagde det nok. Hvordan har Michael det? Jeg tror, han er fint. Ja, ja. Ja, han har det fint. Vi får ikke set så meget til dem lige for tiden. Nej, så meget til dem. Lidt for meget arbejde, lidt for meget sjov. Lidt for meget arbejde, lidt for meget sjov, ja. Efter vi flyttede over på Blommevej, så har der ikke været så meget tid til. Ikke meget tid, vi har til det, nej. Ej, det var lige lidt sjovt, og det var dig. Ja. Vi havde stået og snakket om det dernede. Om det nu også var det. Det var dig. Jeg synes, jeg kunne kende Annettes træk og så videre. Så det var lige lidt sjovt. Vil have en pose på den her? Det vil vi gerne, det vil vi gerne da. Ja. Det er altså lige lidt sjovt. Sidst jeg så dig, der var du ikke større end sådan her. Nej. Der løb du rundt og legede. Og så pludselig, så er tiden gået, så er du skulle i vejret. Du har vel kæreste på det hele nu? Nej, desværre. Nå, det har du ikke. Nej. Åh, ja, det må jeg huske. Det bliver så ikke god uden dig. Men så må du i hvert fald hilse dig hjemme rigtig mange gange. Gør det i hvert fald da. Jo, tak skal du have. Ja, tak. Og fortsat god lørdag. Fortsat god lørdag, ja. Hej. Hej, hej. Det er sjovt, hva'? Det er sjovt.